Michael Jensen, kommer fra Frederikshavn, skal til Amsterdam. Og hvad? Nogle kommentarer? Ja, jeg hader de kameraer, jeg hader det. Hej guys! Ja, I er nogle homoer! Hej, jeg hedder Nick Weisvåge. Bor i Tromsø, Norge. Jeg har fået hyre. Jeg er 19 år. Skal jeg stadig noget? Og tørste. Jeg er helt gal. Jeg er sindssyg. Så er dit ski, skal være færdig. Lille homo. Og så får han læberne. Prøv at se den lille... Skal det låne i lejen efter? Nej, hvor er Johnny? Hvor er Johnny? Skal det låne i lejen efter? Nej. Svar da, Johnny. Kan du se det kamera? Min lejder. Vent lige lidt. Prøv at se, hvor kommer noget i din jævla jøder. Jeg er Lars Nielsen, og jeg bor i Fyn, i Forborg. Jeg er 19 år, og jeg synes, det er fedt at være her. Så holder vi! Der er blevet sagt hold! Og det her, det stopper med det samme, hvis ikke det der bliver respekteret. Så kommer I galt et sted. Jeg hedder Mathias Askram Larsen, og jeg kommer fra Anden Bakke, på Jans Bakke, og jeg er 18 år, og jeg skal hjem nu. Skal du hjem nu? Jeg skal ud at sejle, som kormester, det kan aldrig gå godt, men nu prøver vi. Nej, jeg skal ikke have noget specielt med. Hej mor. Jeg hedder Dea Lindmo Petersen, og jeg kommer fra... Jeg er oprindeligt fra København, men jeg bor i Herning. Jeg har lige fået fyre på en coaster. Jeg sejler med cement. Jeg vil gerne ud og sejle som ubefaren, og det, jeg aner ikke rigtig noget om den hyre nu, fordi at det er lige sket. Hvor gammel er du? Jeg er 18 år, og Jeg hedder Bettina Joy med Langsom Vestergaard, nummer 28 fra 4. Bakke, anden skifte. Og i dag, der smutter jeg, rejser jeg til Esbjerg, hvor jeg skal ud og lade en masse mennesker, håber jeg. Hvor gammel er du? Jeg er 18, snart 19. Det er bare for prat, jeg siger det ikke. Det er udelukket prat. Nu skal du se, hvordan de hedder. Stop, din idiot! Jeg hedder Christoffer Heine Albrechtsen. Jeg kommer fra Tylstrup i Aalborg. Min adresse det er Kær af Holmvej 30 93 82 Tylstrup. Mit nummer det er nummer 48. Jeg kommer fra 6. Bakke, 3. skifte. Hvad så var det så mere? Det er kommentarer til det. Kommentarer? Ja. Jeg har faktisk ingen kommentar, men det jeg skal sige er, det er, jeg elsker jer alle sammen. The part of this exercise that you're here for is to listen to the music and work to it. You're used to working without music. The experience here is for you to learn how to work to the rhythm. So listen to the music and work to it, okay? Mit navn er Jan Laursen, og jeg kommer fra Esbjerg. Og hvad er der mere, jeg skulle sige? Ja, hvor gammel er du? Jeg er 18. Ja, hvad for bakke kommer du fra? 4. Bakke, anden skift. Anden skift? Nummer 26. Nummer 26. Har du noget kommentar til det her togt? Det var meget hyggeligt. Jeg hedder Jessica Møller Andersen. Jeg er 19 år og nummer 2 for første skifte og baksformand for anden bakke. Jeg synes, det har været sjovt, godt, fedt. Der er nogen, de er blødhamrende, ugidelige, og så er nogen, der kæmper en brav kamp for at lære det. Og de ugidelige og dem, der kæmper en brav kamp for at lære det. Vi skal bare hænge dobbelt så meget i nu. Nu går jeg bare sammen med mig. Og jeg stiller altså nogle krav og nogle store forventninger til jer. Og jeg forventer, og jeg forlanger,
at I opholder jer på dækket, og I er rolige. Og der ikke er det der hylde, der skal ind mere. Er det forstået? Så kører Ja. Hej, René Nielsen, 18 år, anden række, første skifte. Og nu er det slut det her. Hvor kommer du fra Jylland, eller hvad? Ja, jeg kommer fra Jylland, det er sådan Danmark. Det helt vestlige Jylland, det er sådan mest Danmark. Udlandet. Danmark. Det taler vi ikke om. Ja, jeg hedder Jens Peter Lange, og jeg er 17 år. Jeg er fødselsdag i 11. november, og jeg kommer fra første skifte, altså første bakke. Sig et eller andet til på grønlandsk. Gerne slutte om jeg så når du navner og rask. Okay, hej. Hej der, hæk der, huller, helvede, der mokker. Så tager stå. Hej, jeg hedder Brian Pedersen, kommer fra Aalborg. Jeg er 19 år. Jeg kommer fra første skifte, første anden bakke. Jeg blev skiftet om til Jans Bakke efter en måneds tid. Nu står det sådan, at sovsen de hører til det der. Og her. Og det der. Og så er ingen stikkerkant på tallerkenerne, vel? Velhold. Og ved du, hvad det vil sige? Ja, det vil sige, at man kan op og tage 2 gange. Eller 3. Eller 4. Ja, velbekomme. Tak. Jeg er Dorte Brun Jacobsen, og jeg er 18 år, og jeg kommer fra 18 bakke første skifte. Og har du et lille kommentar nu, Tok, der ved at være slut? Jeg vil fandme ikke gøre det igen. Men det har da været meget sjovt, så længe det var. 42, Magtgave elev 48, Ordnat 49, Udkig 51, Jagmærs 52, Bordgænger. Værsgo, det se god vej. Jens Madsen, første bakke, første skifte, 19 år. Og har du et lille kommentar nu, Tok, der ved at være slut? Det vil. Hvad? Ja, det vil. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Vil du gøre det igen? Nej. Det tror jeg ikke på. Okay. Det har været et godt talk. Jeg er meget tilfreds med min... fået en masse nye kammerater. Og det har faktisk været meget godt, synes jeg. Hej. Så. And give him the hair of the dog that bit him. Give him the hair of the dog that bit him. Give him the hair of the dog that bit him early in the morning. And way up she rises, way up she rises, and way up she rises early in the morning. Claus Sofa Nielsen. Jeg kommer fra anden bakke og første skifte. Jeg bor i Ballerup. Det er ikke snart fra København. Hvor gammel er du? Jeg er 17 år. 17 år? Og har snydt 18. Jeg kan ikke huske om det her. Og har du et kommentar nu, Tok, der er slut? Kommentar? Ja. Det er dejligt tørt, men jeg er ked af, at jeg skal sige ud så mange minder. Hallo igen. Jeg hedder Lene Nielsen. Jeg kommer fra Viborg her i Danmark. Og jeg har arbejdet sammen med dig her fra første bakke og første skifte. Vi har arbejdet sammen som kokkeelever og siddet og skrælle kartofler kl. 4 om natten, siddet og bakke brød kl. 4 om natten. Det har både været godt og skidt. Hvor gammel er du? Jeg er 18 år. Ja. Jeg står for færgen her, der er nu fedt. Behøver du ikke at stå her, og du er stadig ved vagtskifte. Kan du komme ud og lave noget, din lille hund? Sælhund. Afgang. Først står der fra en tobak, ikke? Og nu står der bare heroppe og snakker med klanken, ikke? Nu ser vi gløder. Jeg må være bag dig. 10 minutter igen. Hvad er klokken nu? Nu er det 6 minutter i halv. Du står ikke og ryger, gør du? Du står og røg før. Jeg er lige færdig med det. Du står og røg før. Du står og røg før. Du har ikke fået lov til.
hvad skal man så? Skal man ikke ud her? Nej, du er fuld vandfuld. Kom nu her, jeg kan godt lave sådan en, for de godt græder. Lad hånd. Det er gift, eller på igen. Nå, det er vi jo bedre. Okej, jag heter Taro Kirsiana Ranne. Kallas Taro för det mesta. Nu säger son Anna Bagge första skiftet. Kommer från Sverige, svenska, så det kallas sikkert. Schön. Og har du lige kommentar til Talk, eller hvad? Nej, det har jeg ikke noget lige nu. Har du ikke noget? Vi har været væk i 6 måneder. Kom nu, et eller andet må være der. Spørg Kimi selv, har så lidt været om dig. Okay. Jeg er på vej til at blive onkel. Nej, I kan bare kalde mig onkel Nielsen. Onkel Nielsen! Ja? Hvorfor ser det så mærkeligt ud? Ja, fordi jeg var ude at fejre. Fejrer du hver weekend? Fejrer du hver weekend? Jeg fejrer alt, hvad jeg kan. Jeg filmer. Okay. Mit navn er Simon Christian Munk. Kommer fra første bakke og første skifte, som er det bedste. Og togtet, det har været minus kvinder, men oplevelser og dejlige kammerater. Ulla Gæsten, 18 år, og jeg kommer fra Kolding. Nej, det passer ikke. 10 km nord for Kolding, lille by, der hedder Helvede. Jeg er første bakke, første skifte, det vil sige, at jeg hænger også på anden bakke. Det har vi så lært at leve med. Ikke sandt, Jan? Jo, det er også. Det er fint. Men ellers så tog du ikke under. Jeg har lært en masse. Desværre har du ikke lært at lave mad endnu. Det må vi jo se, at du kan rette op på det. Resten fik jeg sådan lidt. Det er det meste. Ja, mit navn er Nicolai Andersen, og jeg kommer fra Rønnede, en lille by på Sjælland, syd for Køge. Og jeg går i første bakke, første skifte. Og kommentaren til omgivelsesdage, det har været en god tur, det var en sjov tur. Nogle gange har det været lidt hårdt. Hvor gammel sagde du var? Jeg var 19 år. Highway 63, 57 i Vordingborg, Sydsjælland, Danmark. Anden skifte, tredje bakke, nummer 25 på Okkelem. Kan I ikke lave mad? Hvor gammel er du? 18. Kan I ikke lave mad? Og det kommentar til Talk til 95. Det har været udmærket. Lærerigt, ikke? Men nu skal man lige lidt bagstand, så det kan godt være, at man synes, det har været bedre, ikke? Og sovebunder på halvdækket. Der har vi en kvartermester. Der har I ikke fået klart op, og det kan kun gå for langsomt. Og det var lige en ordre til, at jeg skulle lave noget, så vi stopper her. Tovenderne. Fik du klart op deroppe, Johnny? Det er vel. Det er godt. Er den på nu? Ja. Okay, det er Sofie Helbro fra Sjælland, Danmark. Nummer 27, tredje bakke, anden skifte. Hvor gammel er du? 18 år, 19 år. Ja. 19 år. Og en lille kommentar til Tofte. Det er hårdt. Jeg har været her i 6 måneder. Ja, det er godt, og det er lærerigt, men det er delt også hårdt. Det er ikke så stedet. Ja, det er så smart. Er på? Ja, det var på. Hej, jeg hedder Tina Nielsen, jeg kommer fra Vejle i Jylland. Og jeg er 18 år, jeg er kokkeelev på Gøvsdal, klokken 1995. Og Så 95 har du nogle kommentarer om Talk til 95? det har været super lækkert.
Hvad er det der? Ja, Knud Erik Klein. Jeg kommer fra Grønland. Jeg er 17 år. Jeg kommer fra Grønland, Sydgrønland, fra Ravnborg. Og jeg er fra Fjerbakke, andet skifte. Og har du en kommentar om talk til det her? Nej. Jo, jeg har været 6 måneder. Et lille kommentar. Jeg har ikke nogen kommentar. Det er sådan en kedelig top. Ja. Okay. Nej. Forfanglinjen ind til start. Ja, så tager du de der 2 flapper, Johnny. Og åbner dem. Altså op. Ja, jeg heter Oskar Birghammer. Jeg er fra Malmö i Sverige. Skåne. Skåne. Yes. Jeg er også fra Sydsverige, der ligger Skåne. En gammel koloni fra Danmark. Og jeg er i Fjerbakke. Jeg er 19 år. Og jeg har været meget skægt at være med her på Gersdag. Jeg hedder Anne Jensen. Jeg har nummer 40, jeg kommer fra Fjerbakke. Jeg bor i Frederikshavn. Det er jo i Danmark, ikke også? Danmark. Det jeg har lært i Chocolate 95, det er, at jeg har lært at sige min mening, at det er skide godt. Og det der fik mig til at tage med blandt andet, det var, at min far havde været sejt som ung, og at vi skulle til Karibien. Vi talte også en hel del. Kokkelev. At når jeg er kokkeelev, og jeg synes, kok kan have en skide, fordi nogle gange kan han være pissebelastende. Det kan de andre officerer også. Sidste ham lader vi være med at gribe. Tak. Næste. Elisa Bøgebo, nummer 34, anden skifte, Fjerbakke. Jeg er 18 år, jeg kommer fra Fanøen, og hvad synes du om Talk til 95? Jeg synes, det har været ret hårdt, for jeg har haft meget hjemme. Så har man haft de såkaldte bjergkrystaller til at vise en vej og til at hjælpe en i gang. Okay, må jeg spørge en ting? Ja. Du siger ja, betyder rent nok også? Ja. Og betyder nej, så det må også betyde noget. Det ved jeg ikke. Det er bare sådan, det er mere end nej. Det er fordi, at det skal gå hurtigt. Det er en dårlig forklaring. Jamen så ja, det betyder også selvfølgelig, det skal Det noget. kommer også an på, hvordan der bliver sagt ja. Nej. Det er et spørgsmål, om man siger ja, eller man siger ja. Det prøver at forskellen, ikke? Jo. Men... Ja, jeg hedder Susanne, første bakke, første skifte, skrid Jens. Og jeg er 18 år, kommer fra Rønnede. Og et lille kommentar om Talk til 95. Jeg har været sammen i 6 måneder, du må have... Det har været en godt top. Det er Søren Hedegaard. Han er faktisk udmærket til det, han laver. Giv en god kommentar her. Det vil. Jeg er Lars Peter Grønnebæk, og jeg kommer fra anden bakke af første skifte altså. Og Talk til 95, det har været en rimelig fed tur. Jeg kunne godt lide turen. Jeg regner med, at vi når Greenport i løbet af en uge, og så skal der bare. Halløj! Ja, jeg er nummer 31. Jeg hedder Johan Andersen. Jeg er fra Sønderborg. 3. bakke. Andet skifte. Ja. Og... Hvor gammel er du? Nå, jeg er 21. 21. Og har du kommentar om Talk til 95? Ja, det har været et godt togt, men det har også været langt, fordi det har været for mit vedkommende med søsyge. Og det er ikke nogen tvivl.
tvivl om. Ja, jo, det har været et langt togt. Men det er trist, at vi skal skilles. Ja. Lav en borgensklub, da. Det var så første skiftes udmærket kvartermester. Lambert, giv en god kommentar. No comments. Det var så udmærket. Kom så i gang. Det kan aldrig gå for langsomt. Jeg hedder Peter Sørensen, og jeg kommer fra Aalborg. Og jeg er i 3. bakke. Anden skifte her på Georg Stage. Hvor gammel er du? Jeg er 18 år. 18 år. Har du et togt, eller nej, har du kommentar om togtet 95? Ja, vi har ikke røgnet ret mange piber. Hvad for slags piber tænker du på? Så hatten af, Sømmer. Ja, så er der nødder, hva'? Var det noget for kæresten, hva'? Bare byd rundt. Ja. Ja. Ja, tag endelig. Det er 14 kroner stykket. Ja. Det er ikke noget, tage lidt nødder. Skal jeg lige lade en nød? Må jeg godt starte nu? Ja, okay, jeg hedder Mia Maria, og jeg er 18 år gammel, og jeg kommer fra Samsø. Fra Samsø i Danmark. Og jeg er elev nummer 13. Og jeg har været med på togten her i 1995. Og det har været godt og lærerigt togt. Især nu her, når man er hjemme igen, så har det selvfølgelig været endnu bedre, end mens man var ude. Men sådan er det jo tit, når man ser tilbage. Så husker man det gode ting. Ja. Det er jo bare dejligt. Og så har jeg været i første skifte sammen med Jan. Det er mig. Nej, det er bare fint, så det er jo bare, det har været godt. Og du er i første bakke? Ja. Ja, da. Officerer, 2 kvartermester og 1 første styrmand, som er kanon stive. Det vi nu har i en lille antenne, det er mange balloner. De hilser nu på politiet, som har mistanke til at blive alle beruset. De ved ikke helt, hvordan de skal komme ombord. De har lige kollekteret med vores brofartøj. Søren der, jeg har ikke set ham som du før. Han sidder og smiler hele tiden. Kan I ikke se det? Mit navn er Dennis Berg Olsen. Jeg kommer fra Fanø, Nordby, det er byen. Og jeg er 19 år gammel. Jeg er fødselsdag den 16. september. Jeg er her på skoleskibet Georg Stage, anden bakke, første skifte. Og så ja, han er det et fint fyr. Har det udmærket her ombord. Har været lærer i togt. Og vi synes altså, at det har været godt. Flest af os. Så vil jeg gerne sige tak og hej mor. Og tak for alle de gode timer, vi har haft sammen med alle venner derude. Og jeg er glad for at have mødt jer, fordi det har været virkelig lærerigt at møde nye venner, og det har været dejligt at etablere nye venskaber. Så jeg er glad for at få lov til at møde jer og snakke med jer, og have det sjovt sammen med jer, skælde ud på jer og slå på jer. Og virkelig have det alt muligt, det er sjovt, det man har brug for os i dagligdagen der. Så jeg synes, jeg vil sige tak for en god tid, og hvordan siger man farvel op på ferie, eller kan I hygge jer? Farvel. Og hygge har så at Springer som jeg slipper dig igen. Jeg får pludselig den shit, hvor jeg går over for rødt. Jeg har været psykopat lige siden jeg begyndte. Jeg siger ord som min mor aldrig før har hørt. Så gå væk eller forsøg, og dit løb er kørt. Brems ejer sko og knejder på sin mikrofon. Og dæmmer store reklamer, og der er endnu værsgo. Hej, jeg hedder Sarah Glinselberg, og jeg er 10 år. Og jeg er boksemand i 5. bakke. 3 skifte. Hvad synes du om togtet 95? Det har været meget lærerigt. Hvad skal man sige? Sjov at lære dansk eller det næste. Prøv at lære dansk. Aktiv som altid. Halløj. Halløj. Jeg hedder Andreas Juhl Hansen. Jeg er 18 år, og jeg kommer fra 6. bakke. 3. skifte. Og det har været et lærerigt år at lære en
en masse gode mennesker at kende. Det har været rart. Okay. Ja. Hej, jeg hedder Jesse Jørgensen. Jeg er 19 år, og jeg har været bor på Gødesdage i et halvt år. Jeg kommer fra 5. bakke. Undskyld. Og jeg kom fra 5. bakke. Og 3. skifte. Det har været et hårdt år, men jeg har lært meget. Og jeg håber, at vi ses alle sammen. Flot tegning af en geostalev her med mørke solbriller, kan jeg se. Nej. Ja, og så løg. Jammerlapper. Kom så langt, stumme stort. Og så står der til hvor højt elsket hund. Nej. Hjerteligt tillykke med fødselsdagen. Vi ved, at du elsker fedteri, så her får du nok til det næste halve år. Vi elsker at lave honning til dig om morgenen. Jammerlap. Vi elsker at høre brusen af Club Soda. Vi elsker, når du kører forbi os på den overgivet krokodillecykel, hvor vi spacerer. Vi elsker, når du vrider os i patterne. Jeg vil have pigerne. Men kære Fritz, vi savner vores hatte. Det var Gud af dig og dine killerløbs. Sømændene i parentes valgene for 3. skifte. Må jeg snakke lidt? Ja, ja. Jeg hedder Pia Hermann, og jeg kommer fra 5. bakke og er 18 år. Og det er 3. skifte, og der har været skægt tomt. Og der er alle sådan griner, og ved du hvorfor? Fordi jeg blev mål. Hallo, jeg hedder Samuel Jakob Høggelsen, jeg er 18 år. Jeg er nummer 61, jeg kommer fra 5. bakke. Jeg synes, det er smadret godt tak. Og hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Færøerne. Hvorhen i Færøerne? Klaksvig. Sig det ikke for højt. Næste levende billede, hvor meget skal du have? Er der dækning for det? Jeg tror, jeg ryger hovedet af dig. Og skidt ind i hullet. Hvad skal du have? Jeg giver stadig banken. Ja. Ring bare for mig. 450? Det var ikke for, du får 400 eller 500? For mig. 400 for. Sommerhjorten er den 3. bakke. Og her starter fra Nordløtter. Og det hold, som jeg kommer fra, det bliver stadig Vesterbo. Når den siger jul, tænder stjernerne i træet, lad det glans i hvert øje. Når morgen er fuld over marker og strand, lad os stemme til lyset, triller sig bålet. Synger lille lov over vej, over gaden. Renser dit navn, når vor lyst er i land. Hej, jeg hedder Jesper Jacobsen, og jeg er i 2. bakke, nej, 4. bakke, 2. skifte. Jeg er 18 år og kommer fra Glostrup, en lille forstad til København. 20.000 mennesker. Så Og har du noget kommentar til Toxet 95? ja, jeg synes, det har været meget godt talk. Det har været lærerigt. Det har også været hårdt, og vi ser, at der har været nogle svin. Okay, sig så. Mit navn er Jakob B. Nielsen. Jeg kommer fra 3. bakke. Jeg er 18 år. Og jeg synes, det har været
virkelig fedt, så selvom det har været sol en gang imellem. Hej Jan, jeg hedder Rune, og jeg er elev på GeoStage. Mit skibsnummer det er nummer 1, og det betyder, at jeg er baksformand. Og det er faktisk ret skægt. Fordi så skal jeg nemlig ikke lave bakstjern. Okay, René, så skal der Sådan en jyde! Hold nu bare i kæft, hold. Ej, kom så Fynbo, vi må se. Kom så, jyde! Fyn er fint, Fyn er fint! Okay. Fyn. Ja, det er godt! Hvad så, jyde? Fyn! Der er din gange, Felix! Fuck det, mand. Snak højere. Peter. Ja. 22 år. Kom fra 6. bakke i 3. skift. Jeg har fået sådan en hakkefinger. Har du fået hakkefinger? Ja, man kan rigtig se, at han lavet noget. Hvor fanden, mand? Det er kraftladet, hvad er for farvand? Man kan få Bendiksen. Navnet Johnny René Bendiksen. Jeg er i anden bakke og har nummer 18. Jeg er 18 år og kommer fra Frederikshavn. Nogle kommentarer? Nogle kommentarer? Fuck det lorteskib. Det er sødmandskalve og fedekalve. Det er nogle af dem, så er du bækkalve. Og kalvekød, eller en hel kalv, det vejer mellem ca. 180 og 150 kilo. Og jeg er 18 år, og jeg har været i 6. bakke, og jeg er kokkelev. Og ja, hvad mere igen? Hvor gammel er du? Jeg er 18, det har jeg sagt. Har du sagt det? Ja, og hvad det hedder, så skal jeg sige noget om den her top, det har været godt. Det har været skide fedt, men det har været pisse hårdt. Okay, det var rigtig godt. Det er min livoplevelse, det her. Det er virkelig bare det fedeste, jeg nogensinde har oplevet. Jeg kommer til at savne jer alle sammen utroligt meget. Kom så, Henrik. Det var ikke mange. Mit navn er Christian Erbs Larsen, nummer 29 her ombord. Jeg bor i Herlev, en by lige uden for København. Og før jeg kom med herud, har jeg gået i 10. klasse. Jeg har haft et job i et halvt år, kørt rundt med vaskemaskiner og sådan noget. Og her på skibet, der tilhører jeg 3. bakke, 2. skifte. Og det er sådan set sådan det hele hænger sammen. Og har du kommentarer om Top 95? Ja, det har været utrolig sjovt, og Jan, du har været simpelthen så flink, det må man sige. Du har lavet god mad til mig oppe i kabøsen, så det har bare været lækkert. Tak skal du have. Og jamen, vi har oplevet en masse simpelthen. Vi har været rundt og se alle de flotte steder og sådan noget. Det har bare været lækkert. Og du sagde, hvor gammel du var? Nu er jeg 18 år. Jeg er lige fyldt 18. Jeg kom til at sige 17. Ja, det er lige med at huske det. Jeg er 18 år. Fødselsdag, hurra, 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 han sikkert sig en gentleman, som han ønsker sig jo med dig. Jeg vil se Marias jakke, Okay, og til... Hej Christian. Hej, En lille bemærkning, det er, at jeg blev kåret som årets elev, og det er meget stolt af. Og så fik han en skibstur. De andres og vi skyld. klappede af. Det var meget flot. Tillykke med det. Tak for det. Det er lidt fjert. Det var lidt fælt også. Ja, Ja, jeg hedder Linda Sjølle, og jeg er 19 år. Hvor kommer du fra her i landet? København. Altså Østerbro, ikke? Stedet. Og 5. bakke. Ja, og det har været skide godt år. Altså det er virkelig... Ja. Og hej. Welke dag dag? Ja, dat is het. Klaar for det. Klaar for det. Du skal også i den og finde på søen, eller hvad, Andreas? Nej, her tror jeg. Ja. Navn Anders Tim Lemlade, og jeg er 18 år. Tak højere.
Jeg kommer fra Herlev i Danmark. Hej Tim! Hold din kæft. Jeg kommer fra 3. skifte, 6. bak, nummer 50. Ja, Togte, det har været alt for koldt. Hvor koldt? Er du klar over, hvor jeg har været henne? Ja, men det har da været pissekoldt alligevel. Det er da fedt Togte. Okay. Vi kører bare lige noget her i. Væk fra satan. For fanden, hvor er den så henne? Den er bare helt hvid, og så står der 22 indeni. Jeg hedder Sune Høbel Olsen, og jeg kommer fra 5. bak på 3. skift. Og jeg er kokkeelev. Og jeg kommer fra København. Ja. Igen. Okay. Og kommentar til Togte 95? Kommentar til Togte, jeg synes, vi har fået for lidt at drikke. Vi har ikke fået nok sport. Sune er den bedste ven, man kan tænke sig at have. Ja, det synes jeg er ret god. Altså, der er sådan en, jeg kan ikke huske, nummer 20, tror jeg. Han er ikke særlig god. Nej. Men ellers så synes jeg, det skulle være meget godt. Ja. Og hvis jeg kunne få lov, så havde jeg lyst til at smække alle officererne ind på sådan noget. Altså, man kan godt gøre sådan her, ikke? Man kan også godt binde Robertsknogen. Så justerer du den ikke slet. Robert Thorsen, kommer fra Rock, fra 1. bak, er nummer 3. Gammel er han? 17 år. 17? Ja, 18 år. Frank Olsen. Jeg kommer fra 3. bakke. Nummer 21. Jeg kommer fra Sønderjylland. En by, der hedder Gram i Sønderjylland. Så den der Togte, ja, skal vi have lyden. Hvor gammel er du? 21. Jeg hedder Elisabeth Hofdal, og jeg er 19 år, og jeg er nummer 45. Hvor gammel er du? Jeg er 19 år, sagde jeg. Jeg bliver 20 i morgen. Hvad for bakke kommer du fra? 5. bakke. Og ja, har du et kommentar til Togte 95? Lige et øjeblik. Hey, hvad skal jeg sige? Om Togte 95? Må jeg sige, det var noget... Sig, hvad du mener, det har været... Det er ikke, at du har været i byen, eller været lort. Det har været noget lort at være i byen, men bortset fra det, så synes jeg, det har været fint. Mit navn er Mette Andersen, og jeg kommer fra Ishøj. Jeg er 18 år, og jeg er i 5. bakke, 3. skifte. Og det her, det har været et godt og lærerigt togt. Mit navn er Morten Johansen, og jeg kommer fra Færøerne. Jeg er 20 år gammel, og har været i 4. bakke, som er anden skifte også. Og har du et kommentar til Togte 95? Togte 95 har været godt og lærerigt togt, for mig i hvert fald. Jeg har lært meget, og det kommer jeg til at gå senere i tiden. Nu lå man fart af 3 derude for over, 3 knop. Aftager så heroppe løber det ved 3 knop. Heroppe ved teksten, der er slet ikke vandet. Inden for tyske bugt løber vandet også ud. Det har altså lige været højvand, ikke også? Vandstanden er faldende. Det vil sige, at vandet skal væk. Okay, mit navn er Raoul Sigurdsson, og jeg er 18 år. Jeg kommer fra 3. skifte og 6. bakke. Og hvad mangler jeg at sige? Kommentar til Togte 95? Det Togte der, det har været alle tiders. Fint, sejt, fedt. Ja. Hej så, mit navn er Jan Fagernes. Jeg er 19 år gammel. Jeg kommer fra Færøerne, Tórshavn, hovedstaden,
på færgerne, ikke? Og jeg kommer fra anden bakke, første skifte. Jeg er kokkelev. Og jeg vil bare sige, at det her togt har været suverænt, mega fedt. Jeg har lært meget. Og ja, jeg fik mange gode venner. Jeg håber, jeg ser jer alle sammen igen. Hej hej. Ja, halløj. Kom lige. Det er jo en anden. Mia, tager du 5? Jeg hedder Kenneth Skårup, Lena Allé 1, 4800, Nykøbing Falster. Okay. Ja, okay. Danmark, og det er Lolland Falster, der kommer fra. Og Lolland Falster, der ligger under Sjælland, og nu skal man ikke glemme, fordi der er en god øre. Og jeg er på 5. bakke, 3. skifte. Jeg er 19 år. Og uden hår. Hvad skal vi sige til kommentar til togt? Jeg synes, at togtet har været et dejligt togt. Jeg er mættet, jeg glæder mig til at komme hjem. Og hyggeligt at møde dig igen. Det er velroet i øjnene. Ja, det er en dansker, der rår. Hvad vil du sige? Nu skal jeg demonstrere en færing. Nej, det var en gorilla, Hej Jan, jeg hedder Marianne Stensen. Jeg er 20 år og bor i Solbjerg, en by lidt uden for Aarhus. Jeg har været elev nummer 52 på Geostage top 1995, og jeg har været i 6. bakke. Jeg synes, det har været en fed tur, og det er bare underligt, det hele er overstået nu. Det er bare slut. Nu bliver vi alle sammen skilt ad igen. Men du må hygge dig på Færøerne. Jeg er Morgan, kommer fra København, eller Amager i København. Jeg har nummer 35 ombord på skoleskibet Geostage. I morgen skal jeg hjemmefra. Jeg har været i 3. bakke i 2. skifte. I morgen skal jeg hjemmefra, og Geostage kan sige, at det har været positivt, og det har været rart at være. Selvom der også har været meget lort imellem. Ikke koldt, ja. Mit navn er Robert Bjørnstedt. Jeg kommer fra 3. bakke, 2. skifte. Og ja, jeg er 18 år. Hvad synes du, togt 95? Det har været meget lærerigt, men det er også lidt... Hvornår skal jeg vise officererne det her? Så gør jeg bare vise. I morgen? Det er koldkærs, ikke? Og det her, det er Larsens. Og det der, det er Ovesens. Ja. Ved du hvad jeg gør? Jeg tror, jeg vil drikke. Skål. Okay, mit navn det er Kim Lyk Larsen. Jeg er 19 år. Jeg har nummer 24 for 4. bakke, 2. skifte, Geostage.